tog dine painkillers. Nej, det finder på. Og den der kasse der, den hopper bare op og ned for mig. Ej, den er helt fucked, den er server. Ja, ja. Ja, det er den. Det er længe siden jeg har haft, jeg har faktisk ikke haft siden updaten, sådan en, hvor det var helt så de fuck fuck. Det er bare som de der badasses på bagsædet, mand. Blast? Skal du slås eller hvad? Blast? Blast? Blablabla. Det er med at skyde Jones i hovedet. Jeg tager bare begge crates, det er lige meget. Gør det bare. Ej, jeg er så træt af det her spil! Holy fuck. Og den venter under. God damn, det lækker. Men vi får en crate. Eller to. Får en crate. Vi har det cray cray. Der er en bil lige derovre. Den vender ikke mod øst, den bil der. Det gør den i hvert fald ikke. Min like. Han er lige hernede, han er lige hernede, han er lige hernede, han er lige hernede. Yes. Han ligger lige bag bakken, lige bag bakken her. Der er to. Okay. Jeg går længere mod venstre. Jeg er nede. Okay, det er også. Ah, dammit. Ja, det var dårligt skud af mig. Ingen tvivl om det. Hvad? Så kigger ned i jorden, hvad? Det var det spil. Var der nogen, der så det? Nope. Jeg kravlede.